dobbelt hovedservo højhastighedsforsikringsmaskine, 2 forsikringsudbydere arbejder på samme tid, og forsikringshastigheden er mere effektiv. I alt 4 tætningsvalser for hver tætningsudbyder kan fuldføre tætningen på samme tid for at sikre en høj grad af tætning. Den er velegnet til produktforsikring af blikdåser, aluminiumsdåser, plastdåser og jerndåser. Det er et ideelt emballeringsudstyr til mad, drikkevarer,